Hej kollegaer. Allerførst tak for valget som tillidsrepræsentant i sommer. Og i den forbindelse vil jeg gerne sige, at jeg først er udvalgt tidligst om 5 år, så jeg håber, I bærer lidt over med mig. Men jeg vil gøre mit allerbedste. Det har været svært at samle jer alle sammen, og det bliver det også i den her måned, og det er december og januar. Og ja, så derfor har jeg valgt at gøre det lidt på den her måde, og jeg skal gøre det hurtigt. Jeg vil bare sige, at som tillidsrepræsentant er jeg jo talerør mellem jer og ledelsen, og det er Linda og Camilla, og selvfølgelig også omvendt mellem Camilla og Linda og jer. Og jeg skal gøre mit yderste for at gøre det allerbedste jeg kan. Jeg skal også sige, at jeg har pligt til at bibeholde og gøre mit bedste til at bibeholde rolige arbejdsforhold og bevare dem også. Og det håber jeg selvfølgelig også, at I vil deltage aktivt i. Så har jeg nogle forventninger også til at være til jer, og det er selvfølgelig også, at I har tillid til, at jeg bevarer min tavshedspligt og den fortrolighed, vi også har, når vi taler sammen en til en. Jeg har tavshedspligt, og det kommer ikke videre, medmindre I selv ønsker det selvfølgelig. Så håber jeg også, at I vil sige til, hvis der er noget, jeg skal gå videre med, i stedet for at det bliver vendt i klikker. Selvfølgelig har man brug for at tale med hinanden, det er klart. Men at I kommer videre med det til mig, hvis det er, at det er noget, vi skal have ordnet på arbejdspladsen, så vi alle sammen kan være i det. Jeg har selvfølgelig også nogle forventninger til mit job, som til jer, eller forventninger til jer. Og det er, at I kommer og siger, hvis der er noget. Også hvis jeg skal handle på en måde for jer, og I ved, at I altid kan bruge mig, hvis I har lyst til det, også som bisidder. Og hvis der er noget, jeg kan finde ud af, så finder jeg en løsning på det og går videre til FTR eller til FOA eller noget andet. Jeg vil altid gerne bibestå i noget hjælp, helt klart. Men det jeg ikke ved noget om, det er, hvad forventninger I har til mig, og det kunne jeg rigtig godt tænke mig at vide, for ellers så kan det være lidt svært at løfte opgaven. Så kan I ikke tænke lidt over, hvad forventninger I har til min opgave som tillidsrepræsentant, og hvad I ønsker fra mig. Gå og summe lidt over det, og så ligger jeg en kuvert inde i personalestuen, og der må I gerne smide sedler i, og I må skrive alverdens ting og sager, hvad I synes, jeg skal løfte, eller i hvert fald gøre et forsøg på det. I behøver ikke skrive navn på, det er selvfølgelig dejligt, hvis I gør det, så vi kan få en snak, men I behøver det ikke. Jeg tænker, at da jeg nu har vagt juleaften, så samler jeg kuverten ind der, og så kigger jeg i den efterfølgende og tager det til efterretning. Det vil jeg i hvert fald blive rigtig glad for. Og så må I have en rigtig god arbejdslyst. Hej.